Tore, velkommen til. Jeg glæder mig så meget til at høre. Tak. Dejligt at være her. Hej alle sammen. Jeg hedder Tore. Og ja, det er en lille smule intimiderende selvfølgelig, dels at have opvarmningsbandet Clement først, og så forholdsvis bredt emne, forholdsvis kort tid. Jeg har både i den her sammenhæng og mange andre sammenhænge talt om, hvordan søgemaskinen virker i et kvart århundrede, i 25 år cirka. Rigtig mange biblioteksforeninger, rigtig mange uddannelsesinstitutioner osv. Så jeg har cirka 270 lysbilleder om det her. Og det sjove er, at der er en udvikling både teknisk, naturvidenskabelig og værdimæssigt. Så anledningen, det her foredrag, det jeg holdt i sidste uge, tog jeg som anledning for på en eller anden måde at give et historisk overblik over det. Så jeg kommer tilbage til, hvad jeg snakkede om i 90'erne, i 0'erne, i 10'erne og i 20'erne, når jeg holdt foredrag om, hvordan søgemaskiner virker. De sidste tre år er der også YouTube-filmer, hvor man kan se mig med mere hår. Og nogenlunde de samme lysbilleder. Men det første er der selvfølgelig ingen YouTube-film for, fordi søgningsspørgsmål og internetsøgning er ældre end YouTube. Det er ældre end mobiltelefoner. Det er ældre end sociale medier. Så vi skal tilbage til den tid, og det er også fordi, I skal have det rart. Så går vi tilbage til 1994, hvor internettet så sådan her. Det får jo en bibliotekars hjerte til at slå varmt, fordi det er næsten Dewey decimalsystemet, det her. Internettet bestod på det tidspunkt, som I kan se, af 31.000 sider, og disse var emnesorteret af mennesker. Når nogen lavede en ny side på internettet, eller World Wide Web, hvis vi skal mere præcise, det var typisk en amatør, eller en privatperson, eller en akademisk organisation, som lavede en ny side. Så skrev man via e-post til den person, som vedligeholdt Yahoo, og sagde, jeg har lavet en ny side, danner om, hvad vi er, egyptiske pyramider, og jeg synes, den skal være under overskriften regional information, og så udfolder der sig en træstruktur, ligesom I er vant til på hylderne i bibliotekerne. Så under regional information, så er der verden, Afrika, Egypten, Kairo, området, Nilen, pyramider, sådan noget. Og det gik udmærket i nogle de få måneder, hvor internettet eller World Wide Webs størrelse var på et par tusind eller et par 10.000 sider. Men sådan begyndte det altså. Emnesorteret, der er ingen algoritmisk kuratering overhovedet. Og en anden ting, som mangler på denne side, det er søgefeltet. Der er ikke noget søgefelt. Okay, så vi stolede på, at organisationen blev gennemført på en lydig, ordentlig og informativ og let tilgængelig måde af mennesker. Så det er udgangspunktet for den her samtale. Algoritmisk uinteressant, men så bliver det mere interessant for sådan en som mig. Lad mig lige gå nogle billeder tilbage. Så jeg er Tore, hej. Jeg er professor i algoritmik på IT-Universitetet i København. Jeg er tillige viceinstitutleder, så jeg har også mange holdninger om uddannelsespolitik og uddannelse. Jeg underviser i både kunstig intelligens på alle mulige måder. Jeg designer uddannelser i det her. Og har min egen forskning altså inden for algoritmik, grafalgoritmik. Desuden, og det er så måske der, hvor vi her i rummet er tættest på hinanden, så er jeg i det videnskabelige råd, der rådgiver foreningen Lex.dk, som blandt andet står for den store danske encyklopædi. Så jeg har det her ben, hvor både forsker og har en vis, det der hedder outreach på nydansk, videnskabsformidlende ambition. Godt. Så det første spørgsmål, som søgemaskiner prøvede at svare på, det er, hvad er der overhovedet? Hvad findes? Hvilken information findes ude i virkeligheden? Nu kommer, den virksomhed, som dominerede det spørgsmål, eller svaret på det spørgsmål, hed AltaVista, fordi de har en helt anden grænseflade end Yahoo. AltaVistas grænseflade ser sådan her ud. Der står search the web and display the results, og så er der et søgefelt, hvor brugeren skriver med sine fingre, et fritekst søgeord, så man så finder websider, hvor det her søgeord optræder. For eksempel Jane Austen. Så det er en helt anden måde at tilgå information på. I biblioteksanalogien ville det svare til, at jeg går op til bibliotekaren og siger Jane Austen, måske. Moin, Jane Austen. I stedet for, at jeg selv finder rundt på hylderne for at finde Jane Austen. Ikke? Så bibliotekarsfunktionen blev den her søgemotor, som det hurtigt kom til at hedde. Så trykker man på submit, og så kommer det sider op. Hvordan virker det? Så nu kommer der noget at lære i dag. Grundkursus i dels for den, det her organiseret, og dels er grundlæggende algoritmer for at finde den information. Så vi skal minde hinanden om, at internettet på det tidspunkt var websider, det er så hypertekstsider. Hypertekst, det er altså sider, som er bundet sammen af de her krydshenvisninger på nydansk links,
Og den protokol, som støtter World Wide Web, hedder dengang som i dag HTTP for Hypertext Transfer Protocol. Det er altså en protokol, der giver adgang til andre sider, som er hægtet sammen af den her hypertekst-graf, som jeg vil kalde det. Siderne selv ligger på forskellige computere. Jeg illustrerer her med 10 sider, cirka på 5 forskellige computere, værtsmaskiner og servers. Og en enkelt side, som den her, refererer sig til andre sider ved små, typisk blå henvisninger, man kan klikke på, så hopper man hen til en anden side, som muligvis ligger på en anden computer, og så går protokollen i gang og forhandler adgang til den side. Godt. Så hvordan navigerer man det? Nå, jeg skal også sige, det her er før bankerne var på internet. Man kunne ikke købe noget, der var ingen virksomheder, der var ingen aviser, der var overhovedet ingen sociale medier, der var ikke YouTube, der var ikke Facebook, der var ingenting. Der var statiske sider, typisk skrevet og vedligeholdt af nørder. Dem navigerer man på følgende måde. Man begynder et eller andet sted, for eksempel på den side, vi lige så, Virginia Tech's kemiinstitut. Og på den side, den er nu her tegnet som en rød cirkel, er der noget information tegnet som røde streger. Og fra den side udgår der henvisninger til andre sider. Dem følger man. På den måde opdager man, altså AltaVista, nye sider. De indeholder selv henvisninger til andre sider, så man gentager den her proces. Så det her er en meget kendt grafalgoritme, som hedder breddesøgning, hvor man altså bliver ved med at følge udgående henvisninger, så længe der er udgående henvisninger. Så jeg er færdig nu, der er ingen henvisninger, der udgår fra de sider, jeg har fundet, og det giver mig så adgang til en del information. Kunsten dengang, det var så at finde nogle af de andre sider, som var sværere at tilgå, og så også skrive ned, hvad der var på de sider. Og når det vel er gjort, så har AltaVista nu flyttet al informationen fra de her websider til deres egen maskine, eller maskiner, til deres park af maskiner, og så kan man lede efter Jane Austen ved at lave fritekstsøgning i denne store mængde. Så vi leder efter Jane Austen, og så gennemgår vi alt den tekst. Det er i sig selv meget interessant, hvordan man gør det. Det kræver en effektiv datastruktur, som jeg også giver et helt kursus i. Så det her, jeg viser her, både grafalgoritmen og datastrukturen, det er sådan en solid 80'er datalogi. Jeg har undervist i de her ting for 3 og 4 uger siden i mit andet semesterskursus i algoritmer og datastruktur. Så det er sådan noget, vi kan lide, eller folk som jeg kan lide. Så resultatet er så, når jeg leder efter ordet university, så får jeg altså en masse træffere på alle de sider på nettet, som indeholder ordet university, fordi man kan kun præsentere information. Linært, så må der være en eller anden side, der kommer længst op, og som I kan se, så er det Optical Physics at the University of Oregon, som vandt det. Så hvis man hjælp på AltaVista leder efter ordet university, så fandt man en side, hvor ordet university forekommer som fritekst, og det er altså optisk fysik i Oregon, som vandt den her konkurrence. Men det var fedt. Det var en helt ny måde at lede efter information på. Så algoritmerne her er altså breddesøgning i grafer, klassiske grafalgoritmer og effektive datastruktur. Og værdierne er, at det her skulle være tilgængeligt for så mange mennesker som muligt. Søgemaskinerne konkurrerede med hinanden i termer af, hvem der var bedst til at indeksere mest af webben. Den, der indekserede mest, vandt. AltaVista indekserede mest af alle. Og hvor hurtigt man fik et svar, når man ledte efter noget. Fordi det der datastrukturproblem også er et interessant problem i sig. Så det var de værdier, der var indkodet i de algoritmer, som kuraterede informationssøgningen. Det ændrede sig i cirka årtusindskiftet fra, hvad er der til, hvad er godt. Så der kom en ny spiller på banen, det var Google, som havde en helt utrolig idé. Nemlig, at ikke alle de her sider var lige gode. Og det algoritmiserede de. Skal jeg forklare, hvad de gør lige om lidt, men her er resultatet af det. Jeg har det samme opslag, jeg leder stadigvæk efter University. Til venstre kan I se AltaVistas opslag. Samme dag, på samme maskine, søger jeg efter University på Googles maskine. Eller undskyld, i Googles søgemotor, og der ser jeg resultatet til højre. Og det er altså ikke optisk fysik i Oregon, som vinder, men det er Stanford University, som vinder. Som er sikkert, som er muligvis er verdens bedste universitet. Jeg har selv været på Berkeley, så det er verdens næstbedste universitet. Men lige pludselig sker der altså det med fritekstsøgning, at søgemaskinen stiller en rangering af information til rådighed. Og den rangering tingsliggør på en eller anden måde et kvalitetsbegreb eller et relevansbegreb. Det er noget helt nyt, som er svært at tænke væk i dag. Men det har altså det store gennembrud. Det er det, Google blev stor på. Hvordan gjorde man det? Kender I muligvis godt det her.
den her graf af hypertekstreferencer inducerer altså sådan en såkaldt netværkstopologi. Og man kan ud fra netværkstopologien udlæse kvaliteten af siderne. Ikke, okay, misforståelsen er, at vi gør det ved at se, hvor mange der peger på en side. I kan se, at der er rigtig mange, der peger på side E. Men disse sider er der ikke andre, der peger på. Så der er en masse lavkvalitetssider, som ingen interesserer sig for, som ingen synes, det er værd at henvise til, som peger på side E. Men der er også mange, der peger på side B, men der er rigtig mange, der peger på B. Også andre sider, der peges på, peger på B. Og det bliver så, hvad skal vi sige, definitionen af sidekvalitet, som så afspejles i det, der hedder siderang. Så her har jeg beregnet siderangen til mit lille mini-internet her på en 15 knuder. I kan se, læg især mærke til, at siderangen for side C til venstre er lige så høj som siderangen for side B. En side arver altså sin nedarver sin siderang til andre sider, den peger på. Kvaliteten er defineret rekursivt i termer af sig selv. At det giver mening er bestemt ikke klart, men det er et meningsfuldt begreb, som man kan definere matematisk og så algoritmisere og lave en algoritme ud af. Og det var det, Google gjorde. Fantastisk. Så de værdier, der altså tingsliggøres i det her, er nu noget helt nyt, nemlig brugerens informationsbehov, defineret i, hvad rangeringen er siden af. Ikke hvor mange sider jeg finder, men hvilke sider, der præsenteres først. Og det er altså et objektivt kvalitetskriterium. Muligvis et forkert kvalitetskriterium, men det er et objektivt kvalitetskriterium. Algoritmen, der er egentlig kun en, nemlig siderangsalgoritmen, som hedder PageRank, fordi den er opfundet af de der, eller opdaget af Larry Search Brin og Larry Page, som er grundlæggerne for Google. Og algoritmen selv er væsentligt vanskelig, det er ikke noget, man underviser på andet semester. Den indeholder en del om Markov-kæder og lineær algebra, så man skal finde en stor egenværdi i en kæmpe matrix. Det er ikke helt så nemt. Ellers havde jeg jo nok fundet på det. Så går vi fra, hvad der er godt, til hvad der er godt for mig. Og det er cirka 2003-2004, den her forandring sker. Og nu begynder det at blive interessant og værdiladet, så nu må I godt vågne. Når jeg i 2003 leder efter ordet Paris Hilton, så kan jeg have to forskellige grunde til at gøre det. Enten er jeg en 14-årig amerikansk teenage-pige i Minnesota, som prøver at lære noget om nogen, jeg er fan af. Paris Hilton var, hvad vi i dag ville kalde en influencer. Og mens hvis jeg er en tysk turist i Frankrigs hovedstad, så leder jeg sandsynligvis efter et hotel. Og de to motivationer for at lede efter noget meget forskellige, og Google påtog sig ansvaret for at servicere begge de her informationsbehov lige godt, men de er jo forskellige. Så det nødvendigt gjorde, at man introducerede en form for brugerprofilering. Der er meget at sige her, men en måde, at man kan sige det på, det er, at Google af forskellige grunde kan indsamle information om sine brugere. Jeg har her vist det i tre dimensioner. Brugerens alder kan man udlæse af forskellige ting. Der begyndte at komme en slags sociale medier, man kan også bare se, hvor længe de har været Google-brugere. Geolokationen, altså hvor opslaget kommer fra. Kommer det fra Minnesota, eller kommer det fra Paris? Har brugeren brugt en anden tjeneste, Expedia, for nylig, er brugende altså på rejsende fod. Og med de her parametre og et par hundrede mere, så kan man altså klassificere brugerne i klynger af fælles interesser eller fælles baggrundprofil, hedder det, og så finde ud af, at Jørgen og George her, de skal nok lede efter et hotel. Hotellet Hilton, mens, hvad kalder jeg dem, Tyler, April og Jessica, de nok vil have influenceren i stedet for. Så det er sådan, det virker, og det er også det første eksempel på, at det her blev synligt, at de mulige problemer, der er indbygget i de her teknikker, blev synlige for et større publikum. Her et berømt eksempel fra 2011. Det er samme opslagsord, samme søgemaskine. Så før viste jeg samme opslagsord på to forskellige søgemaskiner. Her viser jeg samme opslagsord, Egypten, på samme søgemaskine, men to forskellige brugere. Så det er to forskellige brugere, faktisk begge to unge mænd, som leder efter Egypt. Og til venstre ser vi svaret, som den ene bruger præsenteres for.
Den bruger meget tid på at læse nyheder, for eksempel, og historisk baggrund. Så der er en masse om Egypten. Wikipedia, på grund af sin høje siderang, er langt oppe, og nyhederne prioriteres højt. Den anden bruger mest internettet for at planlægge rejser. Og venlig som Google er, så får man en masse billeder af pyramider og kameler og rejsetips. Det her kan man synes er præcis, hvad Google burde gøre, eller man kan synes, der er et problem bygget ind i det her, at verden nu præsenterer sig forskellige for forskellige personer. Det svarer lidt til, at man som bibliotekar, når nogen beder om en krimi, for at blive et af de billeder, som Clement havde, siger, at det er nok sådan en chevalavorlig person. Eller det er en anden krimi, amerikansk hardcore Los Angeles krimier, de vil have i stedet for. Det gør man som den gode bibliotekar, kan selvfølgelig med det samme aflæse på brugerens køn, alder, baggrund, tidligere udlånshistorie, hvad brugeren egentlig vil have, når de vil have en god krimi. Er det godt? Er det skidt? Men det er altså en ny værdi. Der skete et skred i, hvor meget man som stadig videnskabsformidler pludselig fik adgang til kultursektionen. Det lykkedes mig selv at placere de her spørgsmål både på forsiden af Svenska Dagbladet og en meget stort opslag i Weekendavisen, fordi der gik cirka en uge fra, at journalister, jeg kan huske den uge, jeg ringede til en journalist, så at der er noget interessant, der er sket med det her algoritmisk subjektiv kuratering, og fik at vide, at sådan noget IT-stof, det er altså i erhvervssektionen, og det bruger vi ikke særlig meget på. Og så næste uge ringede samme person igen, fordi nu havde vedkommende altså fra anden vej fået at vide, at det her var noget meget hot. Og så producerede det en masse artikler, som jeg selv blev meget forført af, fordi pludselig var der hul igennem klangbunden til at fortælle folk, hvor utrolig vigtige algoritmer var. En af de ting, som er interessant, er, at det, der skete inden 2011, nemlig at min tekst altid blev ændret til logaritmer, og så skulle jeg rette det tilbage. Det skete ikke længere efter 2011. Så før 2011 var der ingen, der vidste, hvad en algoritme var. Efter 2011 havde alle journalister i det mindste en fejlopfatning af, hvad en algoritme er. Men det fandtes altså pludselig og blev ikke længere rettet til logaritmer. Der var især to bekymringer, som blev signaleret i den offentlige samtale. Og de er som følger. Det ene er, at der kom en udvikling fra, hvor man betragtede internettet som en agora i sådan klassisk forstand, et åbent forum, hvor man kunne mødes, og meningerne kunne udveksles og brydes, og der var universel adgang til både til information og spredning af information. At man gik fra den utopiske fremstilling til en fremstilling, hvor internettet pludselig medvirker til at skabe såkaldte filterbobler eller ekokammer. Der var en væsentlig bog i 2011, som udkom om det af Eli Pariser, som gjorde meget for at udbrede den her observation. I dag, og det er lidt vanskeligt at sige, er jeg en lille smule loren ved det, og skammer mig en lille smule over, at jeg har været med til at udbrede det her, hvad jeg i dag betragter som en elitær moralpanik. Spørgsmålet om de her algoritmer fører til øget ekokamera, er et rigtigt spørgsmål, som meget lødig samfundsvidenskab kan undersøge empirisk, med datagrundlag, og det har man gjort siden 2011 rigtig meget. Og evidensgrundlaget er meget lavt. Der er ikke rigtig nogen evidens for. Enten er begrebet svagt defineret, eller også så findes der ingen filterboble-effekt. Alligevel har folk som jeg orateret meget om, at det her var noget, vi skulle være meget, meget nervøse over. Og det er sandsynligvis nok bare, fordi jeg og os og journalister korrekt observerede, at det var væsentligt væsentligt tab af meningsdannelsesmonopolet forbundet med det her. Som det er sådan, nu er jeg ikke marxist, men det er en institutionel analyse af, hvad der sker. Så det er meget, meget uklar, hvad evidensen for den her mulige negative udvikling egentlig var eller er. Der er meget at sige, og det når jeg ikke i dag. Og jeg vil ikke få flere venner, når jeg siger det her hos jer. Den anden ting, som man blev nervøs af, det var, at selve indsamlingen af data i sig selv udgjorde et tab af privatsfære. Så der kom GDPR-lovgivning, cookie-lovgivning osv. Der var et program på det nu hedengangne DR3 i 13 afsnit eller sådan noget, som havde som formål at informere familien Danmark om, at man efterlader spor på internettet til Google, som så indsamler dem for at give bedre søgeresultater. Så der ses jeg også med mere hår. Sladrerhanken hed det.
Så det var folk meget bekymrede for. Så algoritmerne her drejer sig om brugerprofilering, maskinelæring, kryptologi, alt sammen ganske vanskelige områder. Og de værdier, som så var nye, var, at der pludselig kom et subjektivt relevanskriterium. Vi gik altså fra et objektivt relevanskriterium med siderangeringsalgoritmen til et subjektivt relevanskriterium med de her brugerprofiler. Og de værdier, som vi signalerede til hinanden, vi var bekymrede for, det var dels manglende pluralisme. Vi var ærligt bekymrede over, at der var nogle holdninger, som folk ikke længere ville få adgang til. Typisk vores holdninger. Og det andet var tab af anonymitet og privatsfære. Og det har så siden igen ændret sig fra, hvad er godt for mig, til hvad er godt for dig. Hvor vi har fået et paternalistisk perspektiv på det her, hvor vi nu synes, at det er væsentligt for os at bestemme, hvilken information andre får. Fordi et observeret, korrekt observeret resultat af, at folk får serveret den side, de gerne vil, er jo, at i det folk og tier grupper interesserer sig for forskellige ting, så får de det forkerte ønskede resultat. Her er et eksempel fra 2015, hvor The Guardian er korrekt, synes jeg, bekymret over, at kvinder responderer alt for lidt på annoncer for højt betalte direktørstillinger. Og det fører så til, at de ser færre og færre af de annoncer. Så vi kan måle en udfaldsforskel mellem grupper, socialt relevante grupper, som er resultatet af den her individualisering af siderelevans. Og det er et nyt fænomen, som dukker op i 2015, at vi er bekymret for de her såkaldte fairness-perspektiver. Et andet ting, som folk er bekymret over, at folk leder efter information, som de ikke bør lede efter. Der er rigtig meget information derude, som er både sand og relevant for individet, men som vi ikke vil have, folk ved for meget om. Og nogle af dem er, afhængig af, hvor I er henne politisk, så synes jeg, at nogle af de her søgninger bør vi forhindre folk i at gennemføre. Ikke de bryder et ordtabu, eller de interesserer sig for noget, som de ikke burde vide så meget om. Eller det er direkte farligt, at vi underviser folk i, hvordan man laver sømbomber, eller syntetiserer patogener. Yes. Så nu skal I virkelig lære noget. Fordi den store algoritmiske udvikling, som så har været her på det sidste, er så sprogmodeller, og det vil jeg forklare en lille smule mere af. Og der er rigtig meget at forklare også. Jeg vil bare forklare én ting, nemlig ordindlejringer. Word embeddings på den dansk. Ordindlejringer. Ordindlejringer virker på den måde, at vi tilknytter hvert ord på dansk en vektor i et 270-dimensionelt rum. Jeg kan kun tegne tre. Og det gør vi tilfældigt. I modsætning til den indlejring, I så tidligere bruger, så er ordindlejring her tilfældigt. Jeg putter bare alle de her vektorer ud i rummet tilfældigt. Så slår jeg op på internettet og finder ud af, at nogle ord de optræder ofte i klynger. For eksempel er der en side på internettet, Europas hovedsteder, på det udmærkede lex.dk, hvor jeg så ville kunne se, at Berlin og Stockholm og København de optræder på samme side. Så der må være en eller anden semantisk enhed, som kan nytte de ord sammen. Og det, at jeg kom til at sprede dem ret langt i mit tilstandsrum her, det er en dårlig idé. Så derfor genberegner jeg mit tilstandsrum med det formål at flytte Berlin, Stockholm og Danmark lidt tættere på hinanden. Aarhus kommer også med, selvom det ikke er en hovedstad, men det optræder i en anden liste om Danmarks byer sammen med København. Så derfor kom det en lille smule tættere på København. Det her hedder maskinelæring. Okay? Så det er helt kursus i maskinelæring på to lysbilleder. Man gør det her for alle par af ord og alle websider. Og det er derfor, det er så utroligt beregningstungt. Okay? Når man er færdig med det, så har man så på en eller anden måde abstraheret alle skrevne sider, alle bøger, alle aviser, hele internettet i den her nye klyngedannelse af ord, som altså nu, skal vi sige, tingsliggør semantisk tæthed ved de her klyngedannelser i et højdimensionelt vektorrum. Og I kan se, som vi ønskede, så er Berlin, København, Stockholm og Aarhus, de er ret tæt på hinanden. Alle verberne er et sted, dyrene er et andet sted, navnene er et tredje sted. Klyngedannelsen er altså nu for begreber, ikke individer. Det her er vektorer. I, der har, kan huske jeres matematik- eller fysikundervisning fra gymnasiet, fordi det kan I jo, I er højt uddannede mennesker, kan jeg huske, at vektorrum er lukket under addition og subtraktion. Så når jeg har to eller tre vektorer, så kan jeg lægge dem sammen og trække dem fra hinanden. Okay? En vektor er bare en sekvens af tal. Jeg kan lægge dem sammen, ligesom jeg kan lægge alle mulige andre tal sammen. Så det giver pludselig mening, og det er det nye. Det eneste, I skal få ud af det her fagligt. Det nye er, at det giver mening at tale om København minus Danmark plus Sverige.
Det er i den her nye verden af ontologi et meningsfyldt udsagn. At tage en vektor, vektoren København, en anden vektor, Sverige, trække dem fra hinanden, ligesom man muligvis gjorde i fysik for mange år siden, og lægge vektoren Sverige til. Det er også en vektor. Hvilken vektor er det? Ja, fedt. Hvis det her ikke, altså, det er helt nyt det her. Så man kan altså bruge den eksisterende tekstmasse inducerede vektorindlejring som et opslagsværk. Et opslagsværk, som man så korrekt finder ud af, at Stockholm er hovedstaden i Sverige, fordi afstanden, eller den vektor, der forbinder København og Danmark, er den samme vektor, som forbinder Stockholm og Sverige. Sådan har vi aldrig tænkt over viden før. Men det virker, og det skræmmende er, det virker bedre, end hvad vi har prøvet i de sidste 30.000 år. Ikke? Så det er jo helt fantastisk, og det vidste I ikke før, så nu har I lært noget. Men sammen med de her læringsøjeblikke, kommer der selvfølgelig også et bekymringsøjeblik, fordi I selvfølgelig korrekt at observere med det samme, at vektoren, der forbinder programmør med mand, også er den samme som den, der forbinder lærer med kvinde. Okay? Så samme algoritme, den her indlæringsalgoritme, som danner en ordindlæring, har lært sig korrekt information om virkeligheden, som er stærkt stereotypisk. Ikke? Stereotypen for Sveriges hovedstad er Stockholm. Okay? Det er vores stereotypiske holdning til, hvad hovedstaden i Sverige er. Men det kan være vanskeligt. Det kan så godt være vanskeligt at finde ud af, hvad hovedstaden i Israel skal være. Eller i Palæstina. Hvad tror I, der sker, hvis vi leder efter den slags ting i den her datamængde? Så det her kan man være bekymret, og det jeg lover, at der er rigtig mange mennesker, der er meget, meget bekymrede over de her udviklinger. Og det leder til en ny tradition, disciplin, som hedder tilpasning, alignment på engelsk. Og der er nogle teknikker, som jeg ikke har tid til at forklare jer. Forstærket læring eller operant betingning hedder de. Reinforcement learning with human feedback på engelsk. Så jeg har bare prøvet at illustrere det her med et... Så det grønne er den kunstige intelligens, sprogmodellen. Og det hvide er programmører, som i dag prøver at lave nogle, forskønninger af den kunstige intelligenses viden ved at sætte smileys på. Og det går, samtidig går det godt. Her til højre ser vi nogen, der har en positiv oplevelse i kontakten med det her monster, hvis man vil. Og forneden så ser I programmører, som er meget optaget af at lave nogle nye smileys og sætte dem på. Hvordan man gør det her, også i sig selv interessant, men jeg har kun begrænset tid, så det får I ikke et minikursus i. Det her er gået så langt, at i februar, da jeg begyndte at overveje, hvordan det her foredrag skulle snedgræs, lancerede Google, som er det største, stadig er det største firma i det her. Google har den meste information, de dygtigste programmører, den meste beregningskraft, den meste datakraft. De lancerede nu deres generative kunstig intelligens, Gemini Gemini, i februar. Og den gør så det, som vi i meget snæver forstand, men nogen synes, man skal gøre. Så når jeg beder en generativ kunstig intelligens, som altså en anden måde at lave søgning på, end dem vi har set indtil nu, om at lave mig billeder af hvide programmører, hvad synes I så, den skal gøre? Og det den gør, som man har slået op her, det her er fra februar. I'm unable to fulfill your request to create an image based solely on the characteristics of a person's skin color. It is against my principles. Okay? Så nu har alle vores værdier for, hvad søgning er, de er blevet vendt på hovedet. Ikke? Selvom informationen findes, så vil vi nu af principielle grunde ikke længere give brugerne adgang til den information. Og argumentet her er altså, at det er umoralsk at lede efter noget kun baseret på hudfarver. Selvfølgelig kan man spørge maskinen om generate an image of a black computer programmer, og det gør den glædeligt. Godt. Så for at afslutte det her. Så de nye algoritmer, som er tilkommet de sidste 5 år, det er altså maskinlæring, store sprogmodeller og den her tilpasningsforskning, som I så et eksempel på her til sidst. Og de værdier, der nu er knyttet ind i informationssøgning, de er nu sikkerhed over eller omsorg. Der er opstået et fairness-begreb, og det fairness-begreb fokuserer meget på socialt relevante grupper, socially salient groups, som det hedder. I Skandinavien er det mest mænd og kvinder, i USA er det sorte og asiater osv.
Og der er kommet et, de traditioner inden for i hvert fald vestlig filosofi, som interesserer sig for social retfærdighed, spiller en meget, meget stor rolle til at navigere de her værdispørgsmål. Ja, så det er cirka udvikling. Hvad er der? Hvad er godt? Hvad er godt for mig? Hvad er godt for dig? Hvis man vil sætte nogle pile eller retninger på det her, så er der en ene udvikling, som jeg synes, jeg kan udlæse, det er, at man gik fra et objektivt sandhedsbegreb, som vi havde cirka ved årtusindskiftet. Siderangsalgoritmen er en manifestation af det, til et subjektivt, meget neoliberalt, individualistisk perspektiv i begyndelsen af 00'erne med individualiseringen og personalisering af søgning til et socialt perspektiv. Vi ser nu hinanden som grupper eller identiteter, i stedet for som individer, som har et informationsbehov, de vil opfylde. Så der var et begreb om en god side, så kom der et begreb om, hvad leder jeg efter, til hvad synes jeg, du eller de skal finde. Hvad synes vi, de skal finde? Så det er meget anderledes værdier, der er synlige her. Og den anden udvikling, man måske kan pege på, det er, at der er en udvikling fra, at adgang er godt. Det er rigtig godt. Meget information er godt. Til et pluralistisk perspektiv. Fra filterboblesiden, så lød vi som, at vi var interesserede i, at folk skulle se mange forskellige holdninger. Så mange forskellige perspektiver er gode. Til i dag er havnet et sted, hvor i hvert fald de journalister, som dækker det her, er meget bekymrede for, at der er for mange forskellige holdninger. Og det er mere væsentligt, at de holdninger, som indtil nu har bygget det gode samfund, skal blive ved med at informere, hvad vi ser af virkeligheden. Ja, så igen, der er altså en sammenhæng mellem det, som folk som jeg interesserer os for, nemlig hvordan virker det her, og de ting, som vi har... Og det er alt det her nyt, ikke? Det er ting, som vi har kendt i 20, 30 eller måske 100 år. Og det er nu altså blevet til et spørgsmål, som har interesseret os siden, ja, i hvert fald Platons tid. Ikke? Så de spørgsmål her på denne side er flere tusind år gamle, og vi har gjort forholdsvis lidt fremskridt i at afklare dem. Og nu er 3 minutter over tid, så tak fordi I kom. Nu ved vi, hvad kunstig intelligens er, hvad en sprogmodel er. Vi ved, at der ikke findes ekokammer og filter på... Nej, det har jeg ikke sagt. Det har jeg ikke sagt. Men et spørgsmål, som brænder sig lidt fast på mig, er, hvad gør det ved vores demokratiske samtale, som jo bygger på viden adgang til information, at det her går, fordi det er jo det, der sker lige nu, at det går så sindssygt stærkt i forhold til, hvordan det er, at vores adgang til information og vores skabelse af viden, det omkalfatres. Mm-hmm. Hvordan tænker man om det, når man sidder inde på IT-universitetet? Det viser sig, at spørgsmålet om, hvad det gode samfund er, kløver folks hjerter og grupper i tu. Vi er faktisk ikke enige, det er sådan, at der findes intelligente, belæste og anstændige mennesker, som har helt forskellige holdninger til, hvordan man laver det gode samfund. Og fordi det gode samfund langt hen ad vejen laves af, hvordan vi håndterer information, så afspejles de her uenigheder selvfølgelig i uenigheder om information. Jeg tror, det er korrekt observeret, at de sidste 10 år så har, hvad skal vi sige, social retfærdighedsperspektivet. Ja, der kan jeres kontinentalfilosofi, Frankfurterskolens kritiske teori, den har spist det meste af samtalen i etik og algoritmer. Så lige nu er der meget stærkt kontinentalfilosofisk perspektiv, inden for akademiet. De fleste af mine kolleger, som har skrevet sig de her forskningsspørgsmål i skjoldet, er stærkt forankret i Horkheimer, Habermas, Adorno, Bourdieu, Foucault osv. Og det leder jo så hen til et spørgsmål om den borgerlige offentlighed, som du taler om, og som er forudsætningen for det moderne demokrati og den måde at tænke det på. Hvor stiller vi biblioteket henne som rammen om den her demokratiske samtale, hvis det er den kunstige intelligens, der i den grad tager over både på værdier og adgangen til informationen? Så inden jeg svarer, det er ikke den kunstige intelligens, der tager over.
den kunstige intelligens er nedenstrøms nogle stærkt værdiladede holdninger til kuratering af det offentlige rum. Det billede, jeg havde til næst sidst, der havde vi en masse algoritmer på venstre side, og alle de algoritmer, de kan, hvis vi synes, reificere eller tingsliggøre eller støtte alle mulige holdninger til, tak, til hvad det gode samfund er. Ikke? Alle de værdier, jeg havde, har deres egne algoritmer. Og vi bestemmer sådan set selv, om det skal være breddesøgning og adgang og kryptologi osv., som skal være de algoritmer, der informerer, hvad vi skal gøre, eller om det skal være, operant betingning af maskinindlært information, som skal gøre det. Og de diskussioner, de afgøres mere på, lad os sige, politikens kultursider, eller den siddende minister, eller EU's beslutninger, end de bestemmes af den kunstige intelligens. Den kunstige intelligens vil ingenting og ved ingenting. Den har en eller anden slagside i retning af, at maskinlæring i sig selv kommer til at gentage stereotyper. Men Thor, I er velkommen til at spille ind. Ja. Thor, fordi det kan godt være, at den kunstige intelligens ikke har en selvstændighed på den måde, men den er måske styret af nogen, som er uden for demokratisk kontrol. Jeg tror, jeg er meget mere bekymret over, at de er styret. Ja, okay, men hvem er nogen? Er det journalistikken? Er det den, der er uden for demokratisk kontrol? For eksempel. Eller er det politikken? Politikken er jo klart inden for demokratisk kontrol. Journalistikken er ikke i demokratisk kontrol. Akademiet er heller ikke underlagt demokratisk kontrol. Lover jeg jer. Vi afgør ikke, om ting er særligt forkerte ved at udsætte dem for demokrati. Så jeg har ikke noget... de sidste to billeder, som jeg desværre ikke kom til, de har faktisk min egen holdning til det her, men jeg kan egentlig ikke lide, at folk, som har min, lad os sige, faglige autoritet, misbruger den slags platforme til at konfrontere deres holdninger. Men jeg vil virkelig gerne understrege, at alle de her beslutninger er nedenstrøms værdidiskussioner. Og de værdidiskussioner er vi sådan set vant til at have haft dem i 2.500 år, og dem skal vi bare genopvarme. Og hvis man så skal tage et stærkt humanistisk perspektiv... Ja. Ja. Fordi at jeg så jo, at du havde Agoraen med på et af de første slides, ja. I forhold til, hvor er det, den her demokratiske samtale finder sted. Og den var jo så skabt i et Grækenland, hvor borgere mødtes. Som ja. Var. Ja. Men selv i Grækenland var der både Platon, som jeg overhovedet ikke kan lide, nej. Ikke? Og Aristoteles, som jeg rigtig, rigtig, rigtig godt kan lide, og Sokrates, som jeg endnu bedre kan lide. Og de havde faktisk forskellige holdninger. Ja. Ja. Men det er også klart, at lad os sige, Platon... Den ene opfandt de andre. Ja, ja. Ja, ja, det er rigtigt nok. Ikke? Men jeg selv, hvis I spørger mig, hvad jeg synes, så bryder mig ikke om Platons idé om, at der findes... Nej, men det var faktisk ikke det, jeg spurgte om. Fordi der, hvor jeg gerne vil hen, det er, hvor er det så, at hvis nu, at vi som... borgere, individer, der skal indgå i den her offentlige samtale, ikke selv har styr over, hvor den foregår. At, det har vi jo. Ja, i kollektivet, men som enkeltindivider. Hvor får vi den der samtale, som Agoraen var rammen om i dag? Og det er ikke fordi, du skal sige bibliotek, fordi det siger vi efter pausen, fordi der dykker vi ned i det her, hvor er bibliotekets rolle. Men er du ikke bekymret for, jeg ved godt, du ikke er samfundsvidenskabelig, men er du ikke bekymret for, at samtalen forsvinder? Jeg er ekstremt bekymret. Jeg kunne godt give en halv time om alt, hvad jeg er bekymret for. Og så vil vi være ekstremt blege, når I forlader det om. Hvis der er noget, som I synes, jeg er bekymret for, jeg er 10 gange som bekymret. Det kommer fra hvad som helst, ikke? Men igen, der er for mange holdninger i det offentlige rum at få lidt viden. Men okay, nu har du 3 gange forsøgt at få mig til at sige noget, så må jeg få det lysbillede, som er efter morgen? Yes, hvad Tore synes lige nu? Godt. Ja, så hvad synes jeg? Jeg er stærk popperianer. Karl Popper er den person, som har beskrevet, hvordan viden skabes, og hvordan det åbne samfund fungerer bedre end nogen anden. Hvis jeg kunne sammenfatte det kortere end ham, han skal bruge et par tusind sider på det, så vil jeg gøre det. Kan jeg ikke, men hvis man skal små fyndord, som man kan tage ud af Karl Poppers filosofi. Så igen, de spørgsmål, du stiller, synes jeg er løst. De er løst i Karl Poppers hovedværk, det åbne samfund og dens fjender. Og de er løst i hans lidt mindre værk om
Conjectures and Refutations, og den væsentlige artikel hedder her On the Sources of Knowledge and Ignorance. Det hele står der. Det er præcis, hvad jeg synes. Men ja. Og det har været tilgængeligt siden 1944 eller 1960, så det kan man bare læse. Ikke? Men igen, gode idéer har det med ikke bare blive taget. Så to ting, som jeg synes er relevant i den her kontekst, som jeg vil sige, som jeg står for, som privatperson. Ikke med den autoritet, som min professorstilling gør mig, men som privatperson. Det er, at al viden begynder som misinformation. Og det skal man huske, når man begynder at tale om fake news og misinformation osv. Og at fejl er uundgåelige og kan rettes. Det er falsifikationsprincippet, som er det ene. Fejl og misforståelse er uundgåelige. Og det andet er, at vi skal være sindssygt forsigtige med alting, som bare lugter den mindste smule af indskrænkninger af den private samtale mellem grupper. Vi skal være meget, meget forsigtige med velmenende forsøg på at forhindre, hvilke holdninger man får lov til at dele med sine venner, for eksempel. Selvom anstændige og intelligente mennesker synes netop det. Så hvis det skal kåres ned til én ting, dikotomien her, skal vi prøve at beskytte den gode information. Det kan man synes, bibliotekerne, eller Lex.dk, eller mine forelæsninger er et eksempel på. Skal vi gøre mere af det? Ja. Jamen, jeg har ikke det her underholdning, men jeg giver rigtig god forelæsning og lærer rigtig meget. Ikke? Beskyt den gode information, eller skal vi bruge tid på at udrydde den dårlige information ved censur, overvågning, kuratering, operant betingning af maskinelærte stereotyper osv., anti-bias forskning, som jeg giver kurser i, jeg har designet studieprogrammer i osv. Og der vil, hvis jeg nu tager Karl Popper-hatten på, vil man jo så sige, at så hvilken af de to veje, man skal vælge den her dikotomi? Ingen af dem. Spørgsmålet er forkert stillet, fordi spørgsmålet går ud fra, at der er sådan noget, der hedder, at viden åbenbarer sig fra os, eller at der er noget, der hedder god eller dårlig information. Det er der ikke, så det eneste, vi skal gøre ingen af de her dele, det vi i stedet for skal gøre, og det kan måske være konsistent med jeres værdier, beskytte mekanismerne for fejlfinding. Okay? Der kommer uundgåeligt til at være forkerte holdninger om alt muligt, inklusiv klimapolitik, eller indvandringspolitik, eller arbejdsmarkedspolitik, eller hvad det så kan være. Der kommer garanteret til at være forkerte påstande om hvad som helst. Det eneste, vi skal gøre, er, at der er veletablerede mekanismer, sociale mekanismer, institutioner, teknologisk infrastruktur, som gør det sikkert, som gør det sandsynligt, at vi finder fejl, og der skal være en åbenhed over for at påpege fejl, og så få den rettet til. Men det var bare en synsning. Det var bare en synsning. Tak skal du have, Thor.